En dansk iværksætter har fået patent på en ny teknologi, der vil gøre en tur med metroen til en tur gennem en virtuel reklametunnel. The Ecolight hedder systemet. Kort fortalt virker det ved hjælp af en projektor, der monteres inde i metrotoget, og gennem et hjørne af togets vindue vises et billede, eksempelvis på en reklame, ud på tunnelvæggen. Dermed følger reklamen med toget, selvom det er kørt fra perronen. Nu har det danske selskab bag opfindelsen fået eneret på opfindelsen på det amerikanske marked. Og så kan jeg sige velkommen til dig, Bobak Taherlo. Mange tak. Det er dig, der har opfundet den her teknologi. Hvordan kom du på den idé overhovedet? Ja, faktisk, der sad jeg i Londons undergrund og tænkte, at det var synd, at de reklamer, der var på platformen, faktisk stoppede og ikke kørte med ind i tunnelen, for jeg tænkte, der er så trist og kedeligt ind i de mange kilometer tunneller, der er. Og kunne godt se, at det ville være svært at vedligeholde og opsætte de reklamer ind i tunnellerne. Og så tænkte jeg på en løsning, og der er Ecolight-systemet. Og så du sad simpelthen og kiggede ud på de mørke vægge i metroen i London og tænkte, der mangler noget? Ja, det er kedeligt det her. Det kan vi gøre bedre. Kan du helt kort fortælle mig, hvordan virker det egentlig? Ja, altså hvis man nu forestiller sig de projektorer, der er på stationerne, som vi kender dem fra Københavns Metro. Her sidder de bare på toget og følger med toget, når toget ruller ind i tunnellerne og bruger tunnelvæggene som lærred. Så derved man kan sidde som helt bekvemt som passager og se de reklameprojekteringer uden for ens vindue følge med en. Så man har egentlig en projektor, der viser en film på tunnelvæggen, mens toget kører? Simpelthen. Altså reklamen følger med en. Nu må jeg jo friste til at se, om jeg kan se det her på skærmen nu, hvordan det virker. Men så fristes jeg jo også til at spørge dig om, fordi skal vi aldrig have fred for billeder? Da vi får i forvejen bombardement af reklamer lige meget, hvor vi er henne. Præcis. Faktisk har vi valgt at sætte systemet op på den måde, at vi sætter den hver tredje vindue. Men også steder har vi blevet bedt om at sætte det op i midten af togene, da de ved, at det tiltrækker simpelthen passagerer, da det er så kedeligt nogle gange at sidde i et metrotog. Så man kan også styre trafikken inde i toget med dem her? Faktisk har vi blevet af en metrooperatør henvist til at sætte den længere ind mod midten af togene, da normalt passagererne holder sig ude i siderne. Og der bad de os faktisk om at sætte det sådan nogle strategiske steder, så de kan styre, hvor passagererne sidder. I har så patent på den her opfindelse i USA. Hvad er så det næste skridt for jer nu? Ja, altså vi er jo i dialog med mange metrooperatører i USA, og som sagt, de er meget glade for vores system. De sætter sig meget attraktivt, da de kan implementere det, uden at skulle sætte ting ind i tunnellerne fysisk, hvilket gør det nemmere at operere og vedligeholde. Og samtidig udnytter vi de mange tusind kilometer af tunnelstrækninger. Der skal man jo sige, at dem, der findes i forvejen, de systemer, reklamesystemer inde i metroen, der skal folk fysisk ind i tunnellerne og sætte ting op og ned, og det behøver man ikke, når man... Det er jo noget værd bøvl, når metro kører 20 timer i timen, og det gør så også gældende, at de kun kan udnytte små strækninger af 500 meter, mens vores, da det sidder på toget og bruger togets omgivelser som et lærred, faktisk kan udnytte den hele strækningen af metrotunnelen, og derved øger en kæmpe omsætning, så mange af de her metrooperatører sidder faktisk på nogle guldminer, og det er de godt begyndt at blive klar over. Hvor stor er sådan en omsætning på reklamesalg for sådan et metroselskab? Altså, vi har estimeret markedet i USA baseret på de eksisterende teknologier, der var, dem du nævnte, der sidder på tunnelvæggene, og så konverteret det til vores. Der har vi baseret omsætningen til at være 1,1 milliard dollars. Det skal så siges, det er den totale omsætning, og The One Times vil så få en revenue share det. Vil det sige, at du sidder på en guldmine nu? Det må tiden vise, forhåbentlig. Er der nogen, der har budt på systemet? Det er der op til flere, faktisk. Hvad har de budt? Det kan jeg desværre ikke oplyse her. Men du har altså ment, at det var en bedre forretning at blive hængende og sælge det selv? Jamen, vi synes også, det er sjovt og spændende, og desuden så har vi været sådan, det er blevet som et barn for en. The One Times var jo faktisk, vi har mange andre opfindelser, så med mange andre teknologier, men så begyndte det her at blive en hjertesbarn for en, og så tænkte vi, at vi beholder det og arbejder lidt videre med det, men selvfølgelig på et tidspunkt, så kommer der jo nogen, og så må vi også give slip. Sådan er det. Bobak Taherlo, tak fordi du kom her. Mange tak skal I have.